Men farmand vil være ude at lege. Rico, du gør dem rundt også. Og putter. Der er en lille grå og en lille blå. Ja, hvor den sød. Så kravl nu ned, hvis du ikke gider sidde op ved mig. Hej, lille skat. Hvem er du? Du er brun. Hej, lille brun. Hvad siger du til, hvis du... Og alle 11 er her. Er I klar over det? Har I talt dem? Okay. Nå, så var det mig, der blev spændt, var alle sammen. Så længe han ikke tager hårdt fat nu, så må han godt. Fordi det er jo faktisk ham, der opdrager. Au, han så! Det er lille blå. Dygtig dreng. Pas på tidsmanden. Au, hvor er du dygtig! Hvor er du fin, dreng. Så er du. Rolig. Rolig. Rico, de er ikke så voldsomme, det er som dig. Au, du får... Det er lille blå. Rico, rolig.